jo elefanten, der fløjter, sagde den brune hest. Nej, og den hvide hest sagde, jamen dog er det store dyr virkelig så musikalsk. Elefanten blev rigtig glad og begyndte straks at fløjte endnu højere. Hestene kunne næsten ikke stå stille. De sagde, man får ikke lyst til at danse. Skal vi swinge? Og så begyndte de langsomt at danse deres hestedans, hvor de sådan har knæene rigtig højt oppe på hesten. Og de dansede rundt om elefanten, og sneglen sad op på elefantens ryg. Og de dansede og var glade. Og elefanten blev så glad, så den fløjtede hurtigere. Det har været en fantastisk rejse denne her gang. Jeg synes, at børnene har været helt utrolige til at være på, og til at være med, og til at være investeret i det hele vejen igennem. I forskellige faser faktisk. Men jeg synes også, at denne her forestillingsdel, de får virkelig fornemmelsen af, hvad det vil sige at have den her helt særlige opmærksomhed, som man er nødt til at have, når man skal være på en scene. Det der med, at man kan sige, at det er nærmest sekundært bliver historien, selvom den også er rigtig god. Ja. Men for børnene, som ikke tænker over, at de egentlig skal over og andet end at lave en teaterhistorie, så kommer de over og oplever skolen. De spiser med når der er spisetid i børnehaven, eller i børnehaveklassen, og de leger med ude i frikvarteret, og de ser lærerne, de oplever stemningen i klasselokalet og ser op på tavlen, der hænger alfabetet, og de spørger om en masse af de ting, som børnene går og laver og oplever dagligdagen på skolen. Og det er jo den der, som jeg synes er næsten den bedste gevinst ved det. Men de ser det jo bare som noget, nu er de derovre, fordi nu skal de lave en historie. Og på den måde er det jo rigtig godt. Ja. Men historien er også rigtig god, som du siger, Helle, med at der er en god tråd i den med at være anderledes og alligevel dyrke venskaber. Og måske også med en bagtanke, som man kan sige, når nu det er folkeskole. Børnehavebørnene, som har været her, hvordan er det for jer at få dem ind i klassen og se dem, før de starter i skole? Jamen, det er jo en kæmpe fordel. De spurgte jo også rigtig meget, når de sad herinde og spiste. Hvad gør man der, og hvorfor skal man gøre det? Hvad er det for nogle regler? Og de voksne var så rigtig meget med på at se vores klasserum og hvordan vi bruger det. Jeg kunne høre, at da jeg interviewede pædagogerne også, at de har haft en masse tanker omkring det her med, hvordan de i højere grad kan forberede børnene på at komme i skole. Tror I, det betyder noget, at I får den her udveksling med børnehaveledere, før børnene starter i skole også? Ja, jeg tror det er mest med børnene, men selvfølgelig ser de måske også, at det ikke er så farligt hårdt, som de troede. I starten så troede de, når de gik ud i skolegården, så var de sikre på, at alle børnene stak af med det samme, fordi der kun var en gul streg, man ikke måtte gå ud på vejen. Og så faktisk, der endte de med bare at kunne, ligesom vi gør, lukke børnene ud, og så løb de rundt og legede. De fandt også ud af, at vores skovmiljø faktisk er utroligt trygt. Det kunne man jo se. Til sidst så løb de bare rundt derude. De voksne kunne stå bare og kigge. Det gjorde de ikke i starten, der var de rigtig meget på. Synes I, det har været sjovt at være med til det her? Ja. Hvorfor er det sjovt? Fordi vi skulle synge, og sangene er rigtig gode. Kan I godt lide sangene? Hvad er det, der er godt ved sangene, synes I? Det er den cirkus. Ja, den er med i vores cirkus. Er det den, I bedst kan lide? Ja. Ja. Hvorfor? Fordi den er god. Hvordan er den? Er den glad, eller er den trist? Eller? Fordi den er meget
Og det allerbedste af det hele, det var, at selvom sneglen og elefanten var meget forskellige at se på, så var de allerbedste venner. Så med det samme, når musikken er færdig, så tager I hinanden hænderne, og så siger jeg 1, 2, 3, og så lukker vi. Og